Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Og velkommen til denne morgenskarp om bæredygtighedsledelse. Klokken er 9, og vi går i gang. Jeg hedder Nina Kogarved. Jeg er projektchef i Værdibyg, og med mig har jeg... Jeg hedder Stefan Sander, og jeg er projektleder hos Værdibyg. Og vi vil tage os igennem... Så tryk her, det vil jeg ikke. Dagens program. Jeg kan starte lige med at sige, at som vores gode kollega Morten også har skrevet i chatten, vi optager mødet, og så lægger vi det på, på vores hjemmeside efterfølgende. Vi sender også vores slides ud efterfølgende til alle jer, der er tilmeldte. Og så tror jeg, jeg har logget Morten til i chatten også og postet links til de to, kan man sige, publikationer, som vi kommer til at snakke om i dag. Så kan jeg også sidde og bladre lidt rundt i dem. Det vi skal snakke om i dag er bæredygtighedsledelse. Vi har et meget simpelt program, så det er en tredeling, hvor jeg starter med at fortælle lidt om det tillæg, der er kommet for et års tid til ydelsesbeskrivelserne, som handler om bæredygtighedsydelser, og som blandt andet er med til at forme bæredygtighedsledelse. Og så vil Stefan tage over og fortælle om vejledningen, som vi har lavet i Værdibyg, der hedder bæredygtighedsledelse. Og så skulle vi gerne have brugt en halv time, 40 minutter, og så er der tid til spørgsmål og kommentarer, som I meget gerne må skrive i chatten løbende, når I kommer på dem. Og så tager vi dem så i slutningen af timen her, og så runder vi af kl. 10. 00 og siger tak for i dag. Vi går i gang. Starter lige med at sige to ord om Værdibyg. Bare hvis nogen af jer nu ikke helt var med på, hvad vi er for en størrelse. Vi er et branchefællesskab etableret af de 7 brancheorganisationer for byggeriet. Og på den måde repræsenterer vi branchen meget bredt. Altså både bygherrer, arkitekter, rådgivere, entreprenører, teknikentreprenører, konstruktører og de udførende er sådan set dem, som vi er en del af. Vi fokuserer på byggeproces. Det er det, vi er sat i verden til at udvikle og understøtte og forbedre byggeprocessen. Og netop alle de steder, hvor alle de her parter mødes og hvor der opstår udfordringer, det er det, vi prøver at sætte ind mod. Og det gør vi i form af sådan nogle vejledninger og andre anvisninger, anbefalinger, værktøjer osv. Det hele ligger på vores hjemmeside og er gratis at hente. Indtil videre har vi 50 af de her orange vejledninger om alle mulige emner, sådan nedslag i byggeprocessen. Og vi har nummer 51 på vej, den udgiver vi på tirsdag og handler om LCA-processen. Det skal I glæde jer til. Man kan sige, at alt det her er noget, vi laver best practice. Jeg skal lige bede alle om at tage deres lyd af, så fungerer det lidt bedre. Tak. Godt. De her vejledninger laver vi, kan man sige, med afsæt i best practice. Det vil sige, at vi involverer praktikere og hører deres erfaringer, gode råd, tips og tricks. Og det er så dem, vi videreformidler fra praktikere til praktikere. Det var lige den korte om Værdibyg. Så til det her tillæg til ydelsesbeskrivelserne og særlig fokus på bæredygtighedsledelse. Bare lige for at starte, hvorfor overhovedet en ydelsesbeskrivelse, og hvorfor giver det mening at lave en ydelsesbeskrivelse, der har fokus på bæredygtighed? Altså en ydelsesbeskrivelse er jo det, vi kalder et agreed document, altså sådan en form for standard eller paradigme, som man kan bruge til at indgå aftaler på baggrund af, så man ikke behøver at sidde og opfinde og finde på, hvad er det for nogle faser, nogle roller, nogle ydelser, vi skal bede om hver gang, men man ligesom har et eller andet form for standarddokument, som man kan bruge som afsæt. Og det er så også det, som man kan sige, der er forsøgt at lave med det her tillæg om bæredygtighedsydelser. Altså at prøve at få en standardiseret og struktureret måde eller opstilling at tilgå bæredygtighed på i byggeprojekterne. Gør det enkelt og mere gennemskueligt. Hvad er det egentlig,
jeg som bygherre skal bede om, og hvad er det, jeg som rådgiver eller projekterende skal levere, når der er en ydelse, der handler om bæredygtighed. Det er sådan det, der har været formålet med det her, at både at kunne understøtte bygherren i at definere, hvad vil jeg gerne have, hvad er det for nogle visioner, målsætninger og krav, jeg stiller til bæredygtighed i byggeprojektet. Og omvendt også, hvad er det så for nogle ydelser, som de projekterende skal levere, hvad er det for et omfang og et indhold, der ligger, når bygherre beder om det her. Og alt det skal vi gerne være med til at gøre bæredygtighed, kan man sige, mere integreret i byggeprocessen, mere konkret, og også give den her entydige forståelse af, hvad mener vi egentlig, når vi siger bæredygtighed i byggeprojekterne. Udarbejdelsen har været sådan en længere proces. Det er FRI, altså Foreningen Rådgivende Ingeniører, Danske Arkitektvirksomheder og Bygherreforeningen, som har udarbejdet og udgivet ydelsesbeskrivelsen her, tillægget. Det er støttet af Realdania, og så har der været en hel masse praktikere igen involveret i at få diskuteret og fastlagt, hvordan skal sådan en størrelse se ud, hvordan skal strukturen være, og hvad skal der egentlig stå, hvad er det for nogle centrale ydelser, vi skal have med i det her tillæg. Så har jeg sammen med Jesper Ring fra Frame og Nana Flintholm fra Art været pindefører, altså simpelthen skrevet ned, hvad de her gode folk har sagt og samlet sammen og fået sat struktur på. Man kan sige, der har også været mindre arbejdsgrupper og følgegrupper og udvalg og så videre, som også har bidraget til simpelthen at skrive nogle af de her ydelser. Det er et tillæg til de eksisterende ydelsesbeskrivelser, altså den, der handler om bygherrerådgivning, den gule YBB, og også et tillæg til den, der handler om byggeri og landskab, YBL, den blå. Og det vil også sige, at tillægget om bæredygtighedsydelser kan aldrig stå alene. Den skal altid stå sammen med enten YBB eller YBL, og den skal gøres gældende. Man skal aktivt gå ind og sige, at i det her projekt, der bruger vi også tillægget til om bæredygtighedsydelser. Så kan man diskutere, og det har vi i høj grad gjort, er det smart, at det er tillæg eller ej? Man kan sige, at på den ene side er der jo den fare ved, at det er tillæg, at det ikke bliver noget, man vælger til, at man nemt bare kan gøre, som man plejer, følge de ydelsesbeskrivelser, man kender, og ikke kan man sige, være tvunget til at forholde sig til de her bæredygtighedsydelser. Vi står et sted, hvor vi har brug for, at alle forholder sig til, hvordan kan vi højne niveauet af bæredygtighed i vores byggeprojekter. Så det er jo den ene side. På den anden side gør det, at vi har lavet det som et tillæg, at vi har kunne lave den forholdsvis hurtigt. Hvis vi skulle åbne de andre op for at skrive de her ydelser om bæredygtighed ind, så ville det være en meget større proces. Så på den måde har det egentlig kunne have processen med at få lavet det her tillæg været sådan rimelig kondenseret. Og det har også gjort, at vi har kunne sende den ud og få det prøvet af. Og det håber jeg, at nogle af jer har oplevet, altså taget det her tillæg i brug. Fordi netop når det ligger som et tillæg, så har vi også mulighed for at redigere i det. Og ajourføre og ændre og rette til og forhåbentlig tilpasse praksis. Og det er noget, vi har forhåbninger om, at vi snart kan komme til. Nu er det et års tid siden, vi sendte den på gaden. Og forhåbentlig kan vi begynde så småt at høste erfaringer og få den ajourført. Og når det så er sagt, så er det her tillæg lavet sådan strukturmæssigt, så det er lige til at merge ind i de eksisterende ydelsesbeskrivelser. Det har hele tiden været tanken, at nu tester vi det af, forfiner det, tilpasser, og så kan vi indskrive det i de eksisterende ydelsesbeskrivelser på sigt. Det er selve ydelsesbeskrivelsen, der er lavet sådan i to dele. Det første hedder generelle ydelser og handler om bæredygtighedsrådgivning, som her, hvor vi ligesom sætter ambitionsniveau, krav og målsætninger, og det korresponderer til bygherrerådgivning, altså YBB. Og den anden del, eller den anden af de her generelle ydelser, hedder bæredygtighedsledelse, som jo er det, vi sætter fokus på i dag.
som handler om at sige, nu har vi krav og målsætninger, nu skal det leveres, så den planlægning, koordinering af de her ydelser, der skal til, det er det, som, ligger under bæredygtighedsledelse. Og det kan man sige er jo en pendant til projekteringsledelse, som er det, som den blå YBL jo handler om. Den anden del handler om de her enkeltydelser, altså den anden del i det her tillæg. Og det er her, hvor man kan sige, at bæredygtighed får noget tøj på i projektet, hvor bygherre aktivt går ind og siger, hvad er det for nogle parametre, nogle aspekter af bæredygtighed, som giver mening i det her projekt for mig som bygherre med de rammer, jeg nu engang har. Hvad skal vi sætte fokus på? Hvad er det for nogle konkrete ydelser, der handler om bæredygtighed, som vi skal have med i det her projekt? Jeg kommer lidt mere ind på, hvad det er, men tanken er netop, at det skal tilvælges og specificeres i forhold til det konkrete projekt. Så er der et bilag, som er de her, alle de her ydelser, vi lister op, sådan set lagt ind i skemaer, hvor man kan sidde og krydse af, og man kan bruge det til at præcisere, hvem skal så gøre hvad, og hvad er egentlig indeholdt i det her projekt af de her forskellige ydelser. Så det er sådan den strukturen, altså vi har tillægget med bæredygtighedsrådgivning og bæredygtighedsledelse og enkeltydelserne, der går på tværs, og de er netop det her tillæg eller korresponderer med bygherrerådgivning, projekteringsledelse og så de, kan man sige, generelle projektudviklingsydelser, der ligger i projektet. Så den her opdeling med bæredygtighedsrådgivning som det indledende, det her med at afdække, konkretisere, hvad er det for nogle mål og krav, vi stiller til bæredygtighedsprojektet, og så efterfulgt af bæredygtighedsledelse, hvor vi får gennemført de aktiviteter, der skal til for at opnå mål og krav, og så står vi forhåbentlig med et endeligt byggeri, som kan alt det, som vi drømte om til at starte med. Helt kort, rådgivning, altså bæredygtighedsrådgivning, har de her fire elementer i sig. Det er jo ikke fordi, man skal have alle dele med i sit projekt. Det skal jo altid tilpasses. Det første handler for eksempel om at tænke bæredygtighed ind i sin ejendomsstrategi. Altså har man en ejendomsportefølje, flere projekter, giver det mening at tænke nogle strategiske, eller have nogle strategiske overvejelser på tværs af projekter. Det er jo ikke altid, man har det. Men der er i hvert fald nogle ydelser omkring det. Så er der det at få lavet en bæredygtighedsvision som en del af idéoplægget, altså få de helt overordnede tanker og forventninger til, hvad er det, vi vil med projektet i forhold til bæredygtighed. Så er der det omkring den tekniske finansieringsanalyse. Det handler om at tænke bæredygtighed ind i projektets business case. Og det handler både om, at der måske er nogle økonomiske gevinster ved at arbejde med bæredygtighed, men egentlig også om at sige, at der er andre bundlinjer end den økonomiske, som vi faktisk godt kan tage med i en business case og synliggøre, at her skaber vi faktisk noget værdi. Og det sidste er altså det her om et bæredygtighedsprogram, så bliver det konkret og prioriteret, kan man sige, at sige, hvad er det for nogle krav, vi stiller til bæredygtighed i projektet. Det får vi formuleret ned i et bæredygtighedsprogram, som ligger som en del af byggeprogrammet. Det har vi en vejledning til værdibyg, der hedder bæredygtighedsprogram. Den kan man også gå ind og finde og læse lidt i, hvis man har lyst til det. Så kommer vi til bæredygtighedsledelse, og det var sådan en større sag, fordi det starter jo der, hvor forslagsfasen og slutter ved aflevering. Og kendere kan se, at den følger sådan set den samme opbygning, som vi har over i YBL. Der står der bare i kapitel 2, der står der projekteringsledelse i stedet for bæredygtighedsledelse, men ellers så har vi de samme faser dernedad. Og sådan helt kort fortalt, så handler bæredygtighedsledelse jo i hvert fald ifølge det her tillæg til ydelsesbeskrivelserne om at få planlagt, koordineret, styret og fuldt op på de aktiviteter, der skal til fra de projekterende og de udførende for at nå et mål med krav og målsætninger og bæredygtighed i projektet. Det kan både være en selvstændig rolle, man køber ind i projektet, altså en decideret bæredygtighedsleder, eller det kan ligge som en del af projekteringslederen, byggelederens ydelser. Det er sådan set frit for. Det er bare vigtigt at få det specificeret. Hvad er det, der skal leveres, og af hvem?
Så er det selve ydelsen er sådan set, og det er meget simplificeret, det selvfølgelig står meget mere specificeret i tillægget her, men der er ligesom en rytme i det. Man starter med at få lavet en bæredygtighedsplan, altså en oversigt over, hvad er det, vi gerne vil opnå med bæredygtighed, og hvad er det så for nogle ydelser, der skal til, også de her enkeltydelser. Hvem skal gøre hvad, hvornår, for at vi rent faktisk når i mål med det. Den plan skal udarbejdes og skal selvfølgelig koordineres, hvad sker der ellers i projektet, og også koordineres med IKT-specifikationen. Og så starter der sådan set et rul, som handler om, at bæredygtighedsledelse går ud på at få sikret, at få påset og koordineret, at alle de aktiviteter, man har skrevet ind i sit plan, rent faktisk sker. Få koordineret det med, hvad der ellers sker i projektet derhen af. Få assureført planen, hvis der nu er nogle ændringer, man er blevet klogere, der sker noget i projektet, man skal tage højde for. Og få orienteret, få lavet sådan nogle stadigrapporter orienteret bygherre, hvis der er nogle afvielser. Og det laver man sådan set, kan man sige, med jævne mellemrum, sådan et rul. Sikre, at vi laver det, vi har planlagt. Få det koordineret og få orienteret om, hvis der er noget, der ikke går helt efter planen. Så er der de her enkeltydelser. Og som sagt er det her, hvor det bliver specifikt, hvad er det egentlig, vi mener med bæredygtighed i det her projekt? Altså nogle konkrete bæredygtighedsparametre, som vi tilvælger specifikt det her konkrete projekt. Der er 21 lige nu i hvert fald af de her enkeltydelser fordelt på de her 5 overskrifter, og det er ikke som sådan meningen, at man skal tage dem alle sammen. Jeg ved, det er der faktisk nogen, der har sådan nogle standard bæredygtighedsprogrammer, som indeholder rigtig mange af alle de her emner, men tanken er egentlig også alt afhængig af, hvor stort projekt og kompleksitet, og hvilke rammer man har osv., jamen så kigger man på, hvad er det for nogle emner, som giver mening at sætte fokus på, for lige præcis mig, er det biodiversitet, er det genbrug og genanvendelse, er det noget omkring LCC, hvad er det egentlig, som vi skal sætte i fokus i det her projekt. Bare lige at løbe dem kort igennem her, der er det omkring dokumentation. Det handler om, om man vil have certificeret sit byggeri af en eller anden art. Det handler om, at man gerne vil have bygnings- og materialpas. Man vil have screening for uønskede stoffer eller et særligt fokus på variant sammenligninger. Så er der noget omkring livscyklus. Den her er jo lavet før, der kom klimakrav i bygningsreglementet, så noget af det er allerede en lille smule forældet, men man kan sige, de her enkelte, som der er beskrevet omkring LCA, går sådan noget videre, end det, man nødvendigvis behøver for at kunne opfylde kravene. Så er der cirkulært byggeri, ydelse omkring ressourcekortlægning, arealvurdering, som er, kan man sige, ressourcekortlægning på landskabsniveau, genbrug og genanvendelse og design for adskillelse. Så har vi noget omkring klima og miljø, altså ydelse omkring energi, vandkoncept, fossil og emissionsfri byggeplads, robusthed i forhold til klimaforandringer, biodiversitet og kulstoflæring. Og det sidste omkring social værdiskabelse, altså ydelse omkring indeklima, social foranalyse, social commissioning, evaluering af sociale effekter, social indsats under udførelsen. De her enkeltydelser er beskrevet som lidt kortfattet, men med fokus på, hvad er det egentlig, der skal leveres, hvornår, hvordan skal det dokumenteres, og hvad skal bygherren, hvad er bygherrens rolle i forbindelse med det her. Så er der det her skema, og det er lige det sidste, jeg vil nævne. Der er alle de her ydelser, både bæredygtighedsrådgivning, bæredygtighedsledelse og så alle de her enkeltydelser, skrevet ind under faser. Og det er her, man kan sidde og kan man sige, krydse af, at det her noget, jeg skal have med i mit projekt, der skal indgå i aftalen. Og også indikere, hvem er egentlig den ansvarlige for at levere ydelsen, og hvem skal levere input. Og det er jo et rigtig godt værktøj, for eksempel når vi laver LCA'er og får synliggjort helt tidligt, hvad er det, vi forventer af hvem, der skal levere forskellige slags data, for eksempel. Der er en vejledning, og det kan man bruge, som man vil. Det var min del. Over til Stefan og snakke om... Tak skal du have. Ja, jeg skal fortælle om bæredygtighedsledelse og vores vejledning om bæredygtighedsledelse.
Og først og fremmest, så vil, ja, altså det her oplæg kommer jo så til at tage udgangspunkt rimelig meget i vejledningen. Og den kommer til at, jeg vil prøve at sætte fokus på nogle af de vigtigste temaer, som vi fandt, jeg arbejder med den her vejledning, og så kan I selv dykke mere ned i det i vejledningen eventuelt. Først og fremmest tak til GI og Realdania for at støtte projektet, og tak til alle dem, der var med og gav deres viden til projektet. Det er jo sådan, vi laver vejledninger, og det er det centrale input, vi har i processen med at skrive de vejledninger. Det er den viden, vi får fra praktikerne om best practice. Og der var rigtig stor opbakning til den her workshop-serie, som har ligget til grund for den her vejledning. Her i vejledningen, der prøver vi at sætte lidt mere sådan kød og blod på den her sådan ret formelle tilgang, som Lina har præsenteret fra ydelsesbeskrivelsen nu. Og det er jo som sagt noget, der tager udgangspunkt i den nuværende best practice, men det her emne, bæredygtighedsledelse, er helt klart også et emne, som er i udvikling i de her år. Så vi har ligesom prøvet at lave et nedslag i tiden og sige, hvor er det, vi er lige nu omkring de her ting. Den her vejledning, der forsøger vi at beskrive den her proces og indholdet i bæredygtighedsledelse, både med nogle sådan how-to-eksempler, nogle konkrete værktøjer, og så prøver vi også at sætte et fokus på, hvad er det, der kan gå galt undervejs, og hvad er det, man skal have særlig fokus på undervejs i sin proces. Vi har en del fokus i vejledningen på grænseflader til bæredygtighedsledere, og det kommer jeg også til at tale lidt om i dag. Og det er fordi, at vi ser det som en helt klar central barriere, som vi gerne vil arbejde med at nedbryde, nemlig det her med, at ideen om, at bæredygtighedslederen alene skal løfte byrden med at få bæredygtighedsmålsætninger implementeret i et projekt. Det er helt klart en stor barriere for, at man kan lykkes med bæredygtighedsledelse. Så det kommer vi til at kredse lidt om i dag. Her i vejledningen, der bruger vi også noget plads på at forklare den her adskillelse mellem bæredygtighedsrådgivning og bæredygtighedsledelse, som Lina lige har præsenteret fra ydelsesbeskrivelsen. Og det er fordi, vi mener, det er vigtigt at få styr på de her definitioner, og det er vigtigt at forstå sådan indkredsning af præcis, hvad det er, bæredygtighedsledelse er. Og jeg vil sige, det her emne med at dele op i bæredygtighedsrådgivning og bæredygtighedsledelse, det er faktisk noget, der var til stor diskussion i den her projektgruppe, vi havde om bæredygtighedsledelse. Der var en vis opstandelse omkring det. Den mere traditionelle praksis på området, som jo i virkeligheden også danner til vis grad grundlag for noget best practice, har ikke haft den her tydelige opdeling og har ofte betragtet bæredygtighedsledelse som noget, der skete i hele forløbet, som så det er ikke ligesom at dele op i bæredygtighedsrådgivning og bæredygtighedsledelse. Så man har bare kaldt samlet ydelse fra start til slut for bæredygtighedsledelse. Og vi mener, det har været et super vigtigt greb at få denne her adskillelse etableret. Ikke mindst for at ligesom gøre det tydeligt, at hvad skal man sige, der er igen en udfordring eller et skrækscenarie, som er, at der kommer en bæredygtighedsleder på i projekteringen, som så skal gøre et projekt bæredygtigt. Så der har ligesom været en idé om at prøve at sætte fokus på, at alle de vigtige beslutninger omkring bæredygtighed, eller langt de fleste vigtige beslutninger, bliver taget allerede i programfasen, og det er så en del af den her bæredygtighedsrådgivning. Så den bruger vi også noget tid på i vejledningen, og ligesom forklare den her adskillelse, og hvad det betyder for bæredygtighedsledelsen. Som sagt, i programfasen, der afdækker og konkretiserer man tanker, ønsker, vision, mål og krav til bæredygtighed i projektet, og så er det så bæredygtighedsledelsens opgave at sørge for den planlægning og koordinering og den styring og opfølgning og hvad der generelt skal til af aktiviteter for at nå i mål med de her krav og målsætninger, der er stillet i projektet. Godt. Så er der en anden central pointe, som er, at det her, at bæredygtighedsledelse er en ledelsesdisciplin. Det er vigtigt at få slået fast. Det er bæredygtighedslederens ansvar at planlægge, hvem der gør hvad og hvornår for at løfte projektets bæredygtighedsmålsætninger. Det er bæredygtighedslederen, der har ansvaret for at specificere de her målsætninger, kvantificere dem, kvalificere dem, beskrive de handlinger, der skal til for at løfte målsætningerne, hvad for en dokumentation, som er relevant i den sammenhæng, og hvad for nogle aktører, der er i spil, hvad for nogle risici, der er forbundet med det, og generelt for alle de her aktiviteter integreret i projektets tidsplan, som Lina også påpeger. Så det er bæredygtighedslederens ansvar at få de her ting til at ske, men ansvaret for at implementere målsætningerne
at udvikle de løsninger, der skal til for at løfte målsætninger, det ligger hos projektteamet, og det gør det i alle faser. Og derfor er koblingen mellem den bæredygtighedsplan, som er bæredygtighedslederens centrale værktøj, og bæredygtighedslederen, deres kobling, eller den kobling, der er fra det til projekteringsledelsen og projektets øvrige parter, den er helt afgørende for bæredygtighedsledelsens succes. Og det er igen noget, jeg vender tilbage til om lidt. Godt, som sagt, et centralt værktøj til det arbejde, den her ledelsesopgave, som bæredygtighedslederen har, det er den her bæredygtighedsplan. Det er der, man ligesom kan... Man kan bruge bæredygtighedsplanen til at definere, hvem der gør hvad, hvornår, for at sikre de enkelte målsætninger. De målsætninger, der før var defineret, altså som del af programfasen, var defineret ved en vision og et tema og en eller anden form for konkret målsætning, bliver nu brudt ned i delmål. Man tager stilling til, hvad for nogle værktøjer man skal bruge, hvad for nogle aktiviteter, der skal til for at løfte, hvad for nogle milepæle, der er i projektet, hvem der er ansvarlig for det, og hvad for nogle grænseflader, der er til det. Og det er klart, at den her plan, den skal koordineres meget grundigt med projekteringsledelsen og byggeledelsen senere i projektet. Fordi den er meget afhængig af tværfaglige aktiviteter, og fordi at bæredygtighedsplanens fremdrift selvfølgelig skal følge projektets øvrige fremdrift. Så den her plan er også til for ligesom at sikre eller bruge. Det er i hvert fald et værktøj, man kan støtte sig op af for at sikre, at de her bæredygtighedsmålsætninger, de bliver etableret på samme niveau som andre målsætninger i projektet. Og så er det jo selvfølgelig også her, at man får tegnet en tydelig rød tråd fra bæredygtighedsprogrammet over til den bæredygtighedsledelse, der skal ske i projektet. Vi har lavet en skabelon til bæredygtighedsplanen, som man kan hente fra vores hjemmeside på samme side, som man finder vejledningen her. Og så har vi også som bilag til vejledningen, er der nogle forskellige eksempler på, hvordan man kan lave en bæredygtighedsplan, som er fra nogle praktikere, der var med i workshopforløbet. Både eksempler på en bæredygtighedsplan og en tidsplan for bæredygtighedsledelsen. Og de eksempler er faktisk meget forskellige, har forskellige detaljeringsgrad og har ligesom, forskellige styrker. Så det er helt klart værd at dykke ned i for at hente inspiration til, hvordan man kan lave en effektiv bæredygtighedsplan. Godt. Som Nina også var inde på, så er det også en del af bæredygtighedsledelsens helt centrale opgave, det her med at bringe de rette parter sammen, og så understøtte, at bæredygtighed bliver en del af beslutningsrummet i projektet. Og det er noget, der ligesom er en iterativ proces. Det er noget, der foregår igen og igen mange forskellige steder i projektet med mange forskellige agendaer formentlig. Der vil typisk være nogle faste nedslag i processen, at bæredygtighedslederen starter med at udarbejde en bæredygtighedsplan, og at bæredygtighedslederen introducerer projektteamet til bæredygtighedsplanen. Senere i projektforløbet vil der være, skal de her bæredygtighedsmål og aktiviteter, de skal indarbejdes i udbudsmaterialet. Der kommer et tidspunkt, hvor man skal overlevere til udførelsen, hvor det er vigtigt, at de her bæredygtighedsmålsætninger bliver overleveret og båret videre. Men ud over de sådan faste nedslag, så skal bæredygtighedslederen som facilitere en række iterationer, alt efter hvad for nogle målsætninger selvfølgelig er i projektet, og ligesom sikre, at de rette kompetencer bliver bragt i spil, at bæredygtighed bliver integreret i beslutningsprocessen, og at bæredygtighedsplanen efterfølgende bliver opdateret. Det er sådan et helt centralt tema i bæredygtighedslederens ansvar, eller det er et centralt ansvar for bæredygtighedslederen. Et eksempel herpå kunne være, at et aktuelt eksempel i forhold til klimapåvirkning og ESA. Det kan være, at bæredygtighedslederen skal sikre, at konstruktionsingeniør, sagsarkitekt og ESA-specialist bliver koordineret omkring, allerede fra starten af forslagsfasen, bliver koordineret omkring at sikre en sammenhæng mellem projektets CO2-målsætninger og det design, der bliver lavet, og f.eks. bygningens statiske system. Og det er jo så de her tre fagligheders ansvar at forholde sig til målsætningerne løbende og sikre, at det bliver en del af de beslutninger, der bliver taget i projektet. Det vil så til gengæld være bæredygtighedslederens rolle at sikre, at det sker, at de bliver koordineret og følge op på den CO2-målsætning, der er i projektet og rapportere om målsætningen overholdes eller om den skal ændres og rapportere det her tilbage til projekteringslederen og bygherren ved faseskift for eksempel eller
ved de nedslag, man nogle gange har fastlagt i sit projekt, i sin bæredygtighedsplan. Så det var bare sådan et stiliseret eksempel på, hvad kan sådan en iterativ proces være som del af bæredygtighedsledelse. Og der kan I sikkert forestille jer nogle meget mere konkrete og realitetsnære eksempler på, hvad det er for nogle iterationer, som jo generelt hele tiden sker i et byggeprojekt på alle mulige niveauer. Godt. Så er det her, da vi arbejdede med vejledningen, var vi inde omkring det her med, hvad for nogle kompetencer det kræver at være bæredygtighedsleder. Og det er endt med den her oversigt over både sociale kompetencer, ledelseskompetencer, bæredygtighedsfaglige kompetencer og byggefaglige kompetencer. Og det er en meget bred spændvidde af kompetencer, og man kan egentlig diskutere om, igen, er det sådan, forventer vi bæredygtighedslederen som værende sådan en slags superperson, som kan det hele og kan fikse bæredygtigheden i projektet, igen tilbage til den der sådan lidt gammeldags misforståelse af, hvad en bæredygtighedsleder er, som vi skal videre fra og gerne vil væk fra. Så er det her i virkeligheden et fuldstændig urealistisk billede af de kompetencer, det kræver. Men altså, der må man også erkende, at det er en vigtig rolle, og bæredygtighedslederen er et afgørende knudepunkt, ligesom for eksempel projekteringslederen er det, og det kræver en bred sammensætning af kompetencer. Det kan godt være, at man ikke har dem alle sammen, men man kan jo også være bæredygtighedsleder på forskellige måder, men det er, sådan, det er de ting, vi i hvert fald fik klarlagt. Igen, og der skal man holde fast i, man kan ikke forvente, at bæredygtighedslederen er en superperson, der fikser det hele. Frem for alt, ud over kompetencer, så kræver det for bæredygtighedslederen en god integration i projektet og velfungerende grænseflader til resten af projektet. Jeg kan godt høre, at jeg begynder at gentage mig selv meget omkring de her grænseflader, men det er bare så super vigtigt for bæredygtighedsledelsen og deres evne til at fungere. Og igen det her, det er også, hvad er det så, der sker, når bæredygtighedsledelse er svært? Fordi deres bæredygtighedslederens succes afhænger egentlig af mange ting i projektet, og de kan ikke skabe bæredygtighed alene i et projekt. Der er mange forhold, der skal bakke op om de her målsætninger, som de arbejder med. Nogle af problemerne, det kan være rigtig svært, hvis bæredygtighedslederen mangler mandat, hvis der ikke er klare krav til bæredygtighed, hvis der er manglende forståelse blandt projektdeltagerne, hvis aftaleforholdet ikke afspejler projektets ambitioner, hvis der mangler viden blandt projektdeltagerne, eller når ansvar ikke er tydeligt i aftalerne. Og det er klart, det er jo grundlæggende set de her problemer, vi prøver at imødekomme ved at lave en beskrevet proces, og ligesom sætte fokus på processen omkring bæredygtighedsledelse, og processen omkring det at udvikle et bæredygtighedsprogram. Det er netop for at imødekomme de her problemer. Så det er faktorer, man skal være opmærksom på i sit projekt, og det er noget, man måske kan arbejde med ved for eksempel at støtte sig til vores vejledning. Godt. Nu kommer vi ind på det her med grænseflader igen. I vejledningen har vi et form for det er ikke et organisationsdiagram, vi har lavet, fordi at vi arbejdede lidt med det og kunne hurtigt se, at vi kan ikke lave et organisationsdiagram, der rammer alle. Man kommer hurtigt til at føle sig forkert i forhold til sådan et organisationsdiagram, der ligesom er hugget i sten. Så vi har prøvet at vise det mere løst og prøve at skitsere nogle relationer. Hvad for nogle relationer er de vigtigste, og hvordan cirka kan man være placeret i et projekt? Og der er mange aspekter af det her, som egentlig er interessant og bliver diskuteret hele tiden blandt de praktikere, vi snakker med. Hvad er koblingen mellem eksisterende roller og nye roller? I det her tilfælde, hvad er koblingen mellem for eksempel projekteringsleder og bæredygtighedslederen? Hvordan adskiller man de ting? Hvornår er bæredygtighedslederen noget eksternt, som bygherre har hyret ind? Hvornår er det en del af rådgiverteamet? Er det projekteringslederen, der er bæredygtighedsleder? Er det en særlig specialist? Hvordan bruger bæredygtighedslederen øvrige specialister? Og hvordan er relationen til de enkelte fag? På mange måder kan man se det mere som en kasket end en person. Det kan være forskelligt fra projekt til projekt. Både i forhold til, hvad ens erfaringsniveau er, i forhold til bæredygtighed, men også i forhold til ens projektstørrelse. Så kan det være en person, der måske har flere af de her kasketter på. Men igen, det er noget, der er i udvikling, og det er noget, der også til dels er i opbrud meget af tiden. Det vi gerne vil sætte fokus på, det er, at bæredygtighedslederens placering i projektet er super vigtig. Der er mange muligheder, og man skal tænke sig godt om at være grundig omkring det. Vi ser altså, essensen af det, det er, igen, bæredygtighedslederen skal være tæt på beslutningsrummet.
Fordi det er deres opgave at få bæredygtighed ind i beslutningsrummet, og her ser vi egentlig projekteringslederen som den allervigtigste relation. Og det er også derfor, at vi i det her skitse, som har tegnet det her tætte markerskab mellem projekteringslederen og bæredygtighedslederen, som vi ser som temmelig afgørende for, at man kan lykkes med bæredygtighedsledelse. Vi har lavet et tilsvarende eksempel for udførelsen. Det er vigtigt at have fokus på, at der skal skabes en forankring af bæredygtighedsmålsætningerne i udførelsen også. Det her det er bare et eksempel på, hvordan man kan gøre det. Der er igen mange ting, man kan diskutere. Når man kommer over til udførelsen, er det så stadig en rådgiver, der agerer bæredygtighedsleder. Vi ser ofte og ofte, at entreprenørerne har deres egne folk. Er det en bæredygtighedsspecialist? Eller er det måske mindre nødvendigt i udførelsen af en bæredygtighedsspecialist? Vi ser ofte, at i udførelsen af bæredygtighedslederen og den ekspert, de skal støtte sig til, ligesom smelter sammen til en rolle, fordi at udførelsen ofte handler om mere om dokumentation og mindre om analyser, som projekteringsfasen gør. Så rollen her er måske at kvalificere praktiske beslutninger og stå for dokumentation. Så der sker en ændring undervejs, man skal være opmærksom på. Nu vil jeg lige prøve at komme ind på nogle af de enkelte grænseflader og prøve at sætte nogle af de stikord, der er på bæredygtighedslederens grænseflader til de her mange andre parter i projektet. Og man har en central rolle i forhold til at koordinere bæredygtighed. Og man har en relation til mange forskellige parter, og der er mange grænseflader. Bæredygtighedsrådgiveren kan i princippet være den samme person, som ender med at være bæredygtighedsleder på projektet. Alt efter, hvordan projektet er skruet sammen. Men under alle omstændigheder skal der ske en grundig overlevering. Det er klart, at bæredygtighedslederen skal kende den beslutningsproces, der har været, og den baggrund, der har været for de målsætninger om bæredygtighed, der er i projektet. Så den her overlevering er vigtig. Bygherren har jo ansvaret for at stille de nødvendige ressourcer til rådighed, sådan så at bæredygtighedsmålsætningen rent faktisk kan implementeres i projektet. Og det kan godt være, at bæredygtighedslederen skal hjælpe med en form for reality check for bygherren, hvad der egentlig er muligt, og prøve at belyse det her mulighedsrum, og måske hjælpe med at belyse flere scenarier undervejs for at hjælpe beslutningsprocessen. Men det er klart, det er jo ikke bæredygtighedslederen vil ikke gå direkte til bygherren, men ligesom have kontakt til bygherren igennem projekteringslederen, eller i hvert fald være meget tæt koordineret med projekteringslederen i forhold til kommunikationen med bygherren. Som igen, vi ser som den vigtigste grænseflade. Skriver det her, det tværfaglige samarbejde kan bringe bæredygtighedsmålsætningen i projektets beslutningsrum og integrere bæredygtighedsaktiviteterne i den øvrige projektproces, står der et sted i vejledningen. Og det sker i samarbejdet med projekteringslederen. Så det handler om at få etableret det her samarbejde så tidligt som muligt. Det handler om at støtte projekteringslederen så godt som muligt i beslutningsprocessen hele vejen gennem projekteringen. Og så er det rigtig vigtigt at koordinere bæredygtighedsledelsen med den overordnede projektplan sammen med projekteringslederen, så man er enige om, hvad der skal ske hvornår, for at hvad skal man sige, de bæredygtighedsundersøgelser, der sker undervejs, har den rigtige indflydelse på de beslutninger, der bliver truffet i projektet. Yes. Det projekterende team, man skal hjælpe dem ved at introducere krav til bæredygtighed til dem, forklare dem, hvad det går ud på. Man skal huske at involvere de forskellige fagkompetencer tidligt, fordi at der er en tendens til, at projekterende team hurtigt kan blive bundet af tidlige beslutninger. Og hvis de bliver taget uden hensynstagen til bæredygtighed, så er det selvfølgelig et problem. Så det gælder om at få introduceret kravene og målsætninger tidligt, og få koordineret med de her fagkompetencer så tidligt som muligt. Så er der bæredygtighedslederens forhold til entreprenørens projektleder og de udførende generelt. Det er jo bæredygtighedslederens ansvar at sætte entreprenøren ind i, hvad der ønskes i projektet i forhold til bæredygtighed, og få entreprenøren engageret i de her målsætninger, og få bæredygtighedsplanen aktiveret i udførelsen også, og sørge for, at de dokumentationskrav, der er her, også bliver efterlevet. Så nogle af de ting, vi har noteret, er, at det handler om at afholde et opstartsmøde selvfølgelig, og briefe så tidligt som muligt, og så være til stede og have en løbende dialog igennem udførelsen. Godt, det var nogle
sådan noter til hver af de her grænseflader, som vi også bruger noget plads på i vejledningen. Og nu har vi sådan sat meget fokus på bæredygtighedslederen. Og det er klart, at bæredygtighedslederen igen kan ikke løfte de her ting alene. Man lykkes kun, hvis de andre parter også tager arbejdet op med at løfte de her målsætninger. Og det er klart, at nu har vi jo ligesom beskrevet de forskellige grænseflader til fra bæredygtighedslederen til de enkelte parter, men der sker også en masse interaktion med de her parter indimellem, hvor bæredygtighedslederen ikke nødvendigvis er til stede, så de kan ikke være med i alle de beslutninger, der bliver taget. Så det handler meget om at skabe samarbejde om bæredygtighed og involvere parterne omkring bæredygtighed. Det er ligesom nogle af kodeordene. Sådan så, at man hjælper den enkelte part med også at løfte de her målsætninger undervejs i projektet. Ja, så kan man sige, så er der selvfølgelig, der er en punkt for bæredygtighedslederen, som handler om at være synlig og tilgængelig for alle de her parter, som man skal balancere med, ikke at blive spist som bæredygtighedsleder af alle parterne i projektet, der vil have en bid af en. Men det er i hvert fald en helt overordnet pointe, at bæredygtighedslederen kan ikke gøre projektet bæredygtigt alene, for at vende tilbage til den pointe. Så det her, den vejledning, vi har lavet, er ligesom meget en vejledning til de andre parter i projektet. Det er et område i forandring og i udvikling. Det er ikke en praksis, der er sådan super fast etableret. Og netop fordi det er noget, der er i udvikling, så kræver det et særligt fokus. Der kommer formentlig et tidspunkt, hvor vi når dertil, hvor vi har bredere kompetencer og viden om bæredygtighed, og så er bæredygtighed bare et parameter, som vi har nemt ved at håndtere i projektet. Og så bliver bæredygtighedsledelse bare til ledelse. Så har vi ikke nødvendigvis særlig fokus på bæredygtighed, men lige nu er der brug for særlig fokus på det her. Forhåbentlig en dag, så er den her vejledning ikke nødvendig længere, men indtil vi når dertil, der skal vi igennem en omstilling, og så er den her vejledning en tredje sten for den her proces, som er vigtig for, at vi kan komme igennem den her forandrings- og innovationsproces. Så vi håber, I vil dykke ned i den og få glæde af den. Det var en introduktion til de emner, der er i vejledningen. Så ja, det var, hvad jeg havde på programmet. Super godt. Ja, er der nogle spørgsmål eller kommentarer? Jeg synes, der var kommet lidt i chatten. Vi scroller lige op. Der var noget, om vi sender slides ud. Det gør vi. Så var der en Louise, der spørger, hvor de her eksempler på tidsplaner, som du snakkede om. Det er jo ikke specifikt tidsplaner, det er de her bæredygtighedsplaner, vi har lagt ud som bilag. Ligger der også tidsplaner? Der er et enkelt eksempel på en omsætte en bæredygtighedsplan til noget, der ligner en tidsplan for et projekt, så man sådan får nogle tidsmæssige nedslag. Ja. Men jeg tror, at Morten har svaret og sendt et link. De ligger ind på vejledningssiden som bilag. Så spørger Mira, kan projekteringsleder og bæredygtighedsleder være en og samme person? Altså det har vi jo også været inde på, og det kan det jo sagtens. Altså, jeg vil sige, at i projekt eller i vores workshopforløb, der gravede vi jo meget i bæredygtighedslederens rolle og projekteringslederens rolle havde vi meget på bordet, prøvet at få den belyst også. Og jeg må indrømme, jeg gik derfra fra de her workshopforløb med ærefrygt over for projekteringslederens rolle og hvad det kræver af overblik. Og det er klart, det kommer ind på ambitionsniveauet for bæredygtighed i projektet. Hvis jeg var projekteringsleder, så ville jeg være glad for at have noget støtte, hvis der er et højt ambitionsniveau til de her særlige målsætninger, som er ny teknisk viden, nye kompetencer, nye løsninger. Der er enormt meget analyse, research arbejde der. Der vil jeg være glad for at have støtte. Men det handler selvfølgelig om ambitionsniveauet, og det handler også om skala på ens projekt. Altså om det kan håndteres af en person, om det er overskueligt eller om det ikke er. For jeg tror netop i de der lidt mindre projekter, så giver det, altså vil man ofte se, at det er en projekteringsleder, der også løfter det her med at sikre bæredygtighed gennem hele processen. Og der kan man så sige, så er der måske en form for efteruddannelsesbehov blandt nogle projekteringsledere. Det tænker jeg vel egentlig er meget interessant og spændende at tage det parameter med og sige, hvordan bliver jeg så knivskarp på biodiversitet, så jeg kan sikre, at det kommer ind i alle de projekter, jeg også kan arbejde med. Michael spørger, eller kommenterer, hvis vi arbejder med cirkulært byggeri, altså genbrug, er myndighederne også en vigtig del af interessenterne i grænsefladen. Michael, kan du ikke sige lidt mere om det? Hvorfor er myndighederne vigtige, når vi, altså myndighederne er jo ofte vigtige, kan man sige, vi skal jo have en byggetilladelse osv., men hvorfor særligt, når vi snakker cirkulært byggeri?
Jo, altså med de projekter, vi arbejder med, så er det jo tit, der skal laves en eller anden form for dispensationsansøgning, når vi bruger genbrugsmaterialer. Og så er det vigtigt, at vi har den dialog med byggemyndighederne, så tidlige faserne, at vi er med på, hvad stiller de her krav, og hvordan kan vi lave den her dispensationsansøgning. Ja. Der findes ikke noget standard, at det er lige nøjagtigt sådan her, vi skal gøre det, så det er noget, vi selv lige skal opfinde lidt sammen med myndighederne. Ja. Vi udgav i sidste uge en lille vejledning, altså en pixie-version af en rapport, der handler om dokumentationsprocessen for genbrugsmaterialer. Det er netop en af de her udfordringer, vi snakker om. Der prøver vi faktisk også at dræbe myten om, at man altid skal have en dispensation, når man arbejder med genbrug. Det skal man ikke nødvendigvis. Men det her med at gå i tidlig dialog med myndighederne og sige, når vi nu ikke kan dokumentere med en CE-mærkning, hvad skal der så til? Hvordan kan vi så stykke vores dokumentation af i forhold til konstruktion, brand og så videre sammen, så I også er glade. Så det er i hvert fald et rigtig godt råd at give videre. Så spørger Maria. Ja, jeg har lige en tilføjelse. Ja. Jeg synes, det er et super god pointe med myndigheder som grænseflade. Ja. Og faktisk så er det også, nu kommer vi jo med den her vejledning i næste uge om LCA-processen, hvor det igen er en super relevant grænseflade. Vi har dykket ned i nogle forskellige cases, som er særlige ved at fra starten have sigtet efter et meget lavt niveau af klimapåvirkning. Og der er det en central pointe for de projekter, at det er vigtigt at gå i tidlig dialog med myndighederne om, altså så nogle andre ting, men på præcis samme vilkår, gå i tidlig dialog om, hvad dikterer lokalplanen i forhold til materialer? Har vi brug for, hvorfor dikterer lokalplanen det? Er der nogle støjforhold? Er der noget brand? Er der noget, der gør, at vi skal have måske påvise nogle særlige egenskaber, hvis man gerne vil vælge nogle andre materialer, end dem, der er i lokalplanen osv. osv. Igen, hvis man vil gå udenom, om hvad der er helt normalt, så skal man have en tidlig dialog med myndighederne. Ja. Maria spørger, kan I sige lidt mere om, hvordan ansvar kan fordeles, når man arbejder med tidligere entreprenørinddragelse på et projekt, for eksempel under projekteringen? Det er jeg ikke ekspert i. Jeg ved, vi har en vejledning på vej, som netop handler om tidligere entreprenørinddragelse. Jeg tror, at sidste workshop er holdt, så der er noget skrivearbejde undervejs. Jeg ved ikke, om sådan en som Morten eller hvis Rolf også er med, kan gå på og svare en lille smule på det. Jeg kan prøve. Det er jo noget, som du siger, noget vi arbejder med, men hvad kan jeg sige, der er jo ikke, altså typisk i tidligere entreprenørinddragelse, så vil man jo have flere parter omkring bordet på et tidligere tidspunkt, så måske er det mere oplagt, at man snakker om, hvor rollen skal ligge henne, og Stefan sagde også det her med, at man så mere og mere entreprenøren også selv havde bæredygtighedsledere, som de kan byde ind med. Så jeg tror, at altså, i høj grad vil det være lidt op i luften, eller man skal i hvert fald tage det med som en del af samarbejdet. Det er også noget af det, som der bliver peget på mange steder, at den tidligere entreprenørinddragelse kan være med til at styrke arbejdet med bæredygtighed, ved at man netop har entreprenøren med tidligere til at kunne være med til for eksempel at vurdere bygbarhed og priser og sådan nogle ting. Det gør, at man kan komme med nogle flere forslag, hvad kan man sige, i de tidlige faser, til nogle løsninger, hvor man kan prøve ligesom at spille dem igennem sammen med entreprenøren, og ikke bare, fordi ellers så bliver usikkerheden for stor, bliver det for dyrt eller for svært at bygge, og det kan man få afgjort med det samme. Men jeg tænker, det vil være noget, man lægger op i dialogen, om man lægger det ene eller det andet sted. Jeg kommer til at tænke på, i vores publikation af Fyrtårn i den bæredygtige byggeproces, der taler vi blandt andet med Roskilde Kommune, som er en, og det er måske sådan et ikke et helt præcist svar på spørgsmålet, men mere sådan overordnet, hvordan de håndterer det her med ansvar undervejs, som er en bygherre, der er rigtig god til at have en meget grundig og målrettet dialog omkring ansvarsforhold undervejs i deres projekter. Og de er gode til at samle parterne tidligt i projektet og få identificeret, hvor er der, hvad skal man sige, risikobehæftede dele af projektet, og så ligesom skille det ud og tage det ud af resten af projektet og sige, okay, det her ved vi, der er risiko omkring, det tager vi lige ud af sådan ansvarspakken. Og det kan de gøre, fordi de har en meget grundig og målrettet dialog omkring det, og de har en meget sådan grundig proces. Så i hvert fald at sætte grundig fokus på det, og have en
en grundig dialog om, det er vigtigt. Det er jo noget af det, der måske lidt går igen i det her, altså det her med at gøre sig umage, have tunge lige i bund og have et specifikt fokus på, at der ligger altså nogle grænseflader, noget rollefordeling, noget ansvarsplacering, som vi skal have tegnet ret skarpt op, og nu har jeg lige smuglæst på Pavs kommentar hernede, den tager vi lige om lidt, men det er jo også noget af det, som der kan ligge nogle udfordringer i. Nu tager vi dem lige kronologisk rækkefølge, og vi er nået til Louise, der har spurgt, har I nogle erfaringer med, hvordan man forholder sig til certificeret byggeri, og bruger tillæggen, sikkert tillægget til ydelsesbeskrivelserne, og vil undgå at beskrive tiltag flere steder. Mange enkeltydelser er også beskrevet, for eksempel DGNB. Er det så på for eksempel rollefordeling ansvar? Altså det er jo, der ligger en enkeltydelse, der handler om certificering, og det er jo selvfølgelig blandt andet DGNB, som er tiltænkt her. Og den enkeltydelse går sådan set bare ud på at få styr på, hvad er det, vi vil certificere? Hvad er det for nogle parametre? Fordi bare fordi man siger DGNB, er det jo ikke, så har man jo ikke bare truffet alle beslutninger. Man skal jo stadig gå ind og vægte, hvad er det så for nogle kriterier, jeg lægger særlig vægt på osv. Og det er egentlig den ydelse, der ligger der, at få styr på, hvad er det, vi vil med vores certificering? Hvad er det for et system, vi vil bruge? Og så forsikret, at der ligger en proces bagved, som gør, at man får certificeringen i hus. Så ligger der jo for eksempel inde i DGNB jo en hel masse aktiviteter beskrevet, og man kan sige ydelser, som ligger inde i manualen og i de kriterier, der bliver stillet op, som man jo får givet. Så skal du ikke begynde også at krydse dem af i ydelsesbeskrivelsen. Det ligger ligesom i det, at du har sat kryds ved en certificering, og ved at du har, kan man sige, bundet dig til DGNB. Tanken med tillægget i forhold til, at der er mange af de her ydelser, som jo går igen, handler mere om, at hvis man måske på nogle mindre projekter ikke nødvendigvis vil have en DGNB-certificering, men man vil gerne nogle af de tiltag, som der ligger under DGNB, men ikke sådan den store pakke, fordi det giver ikke mening på lige præcis det her projekt, så har man mulighed for at krydse af og få nogle tilsvarende ydelser ved sådan at udvælge i de enkelte ydelser, der er i tillægget. Mm. Så er der Pavs kommentar, som jeg lige nævnte før. Jeg læser lige op. Jeg ser som jurist en stor udfordring i at få defineret et klart mandat for bæredygtighedslederen samt dens ansvar. Som jeg rent umiddelbart vurderer de utvivlsomt gode intentioner, så ser jeg en risiko for, at der kan ske kollision mellem bæredygtighedslederen og de andre bestemmende aktører, hvis der ikke foreligger en klar afgrænsning af mandat og ansvar. Vi nikker. Ja, altså, det er jo meget det, vi også prøver at tydeliggøre, også ved at have så meget fokus, også i Stefans oplæg her, på grænseflader. Både fordi det jo handler om, at man skal gøre det sammen, men jo også fordi det skal jo ikke gøres to steder. Og finde ud, altså et samarbejde er jo en rigtig god ting. Der er netop også faren ved, at man så får lavet dobbeltarbejde, eller ikke får lavet, altså det falder mellem to stole. Noget af det, vi netop har prøvet ved at lave tillægget til ydelsesbeskrivelserne, er sådan lidt firkantet at have, og netop også på den her måde, at det er et tillæg, at det ligger for sig, at have et specifikt fokus. Det her, det er ydelser, der handler om bæredygtighed. På sigt, også som Stefan siger, så bliver det en integreret del, givetvis af projekteringsledelse, af bygherrerådgivning. Lige nu tager vi det for sig. Og det er i hvert fald et forsøg på at tydeliggøre, at det her, det er en specifik type ydelser, som ligger hos en rolle og skal leveres her, og selvfølgelig koordineres med det, der også sker over ved projekteringsledelse. Men det er i hvert fald en måde at synliggøre, at der er en afgrænsning, og at der er noget ansvar og en opgave, som ligger på den ene side, og noget, der ligger på den anden side. Om det fungerer i praksis, jeg kan sagtens følge Pau i at se den her de potentielle konflikter, der kan opstå. Og det må vi jo håbe kan løses med erfaring og i fred og fordragelighed. Mm.
Er der flere spørgsmål? Louise skriver, i så fald et projekt er certificeret under projektering og udførelse, står der så også et sted om certificering under drift? Eller er dette beskrevet et andet sted under eventuel certificering? Jeg kan faktisk ikke huske. Jeg tror ikke, der står, som jeg husker det, så kører ydelsesbeskrivelsen jo til og med aflevering. Så jeg tror ikke, vi specifikt har skrevet noget om certificering under drift. Det er noget, der i hvert fald pågår under, altså i Rådet for Bæredygtig Byggeri og arbejdet med DGNB-certificeringen, at der er mere og mere fokus på drift. Og det tror jeg måske er noget, der bliver beskrevet tydeligere der, end det gør i ydelsesbeskrivelserne. Igen har vi prøvet at lave en ret sådan klar afgrænsning, så vi ikke kommer til at skrive noget dobbelt, men at der i ydelsesbeskrivelserne egentlig bare står, vil du have en certificering, så vil jeg have styr på, hvad det skal være for en, og hvem der skal levere det, og så videre. Men alle detaljerne, lader vi sådan set sige, det kommer an på certificeringen, og på de manualer, og de kriterier og krav, og så videre, der ligger under den aktuelle certificering, om det så er DGNB, eller LEED, eller BREEAM, eller Svanemærket, og så videre. Men der ligger ligesom under dem alle sammen noget, der skal leves op til, og det har vi ligesom holdt os fra at sige, det skal vi ikke begynde at skrive ind i, fordi så skal vi, det må være op til den enkelte certificeringsorgan at få specificeret. Så kan vi sige, som Morten også skriver, vi har opstartet et nyt netværk, eller sådan set to, der handler om ledelse af den bæredygtige byggeproces, altså det at lave bæredygtighedsledelse, lave bæredygtighedsrådgivning, alle de her kan man sige, ledelsesdiscipliner, der ligger med fokus på bæredygtighed. De konkrete problemstillinger, hvad ligesom ligger nede under de her overordnede betegnelser, som vi har oplevet en stor ønske om at få lov at diskutere, både i vores workshopforløb, men også efterfølgende, om at praktikerne gerne vil samles om at diskutere, og derfor har vi lavet de her to netværk. Meget af det, vi jo netop hører, når vi har lavet vores vejledning om bæredygtighedsprogram og bæredygtighedsledelse, altså de praktikere, der har siddet hos en bygherre, en rådgiver, en entreprenør, og har erfaring med at lave det ene eller det andet, og har givet udtryk for, at vi sidder meget alene i vores organisationer. Ja, der er ligesom mig, der er den, og jeg har svært ved at finde sparring og at finde ud af, hvordan løser jeg lige den her situation, eller høre andre perspektiver osv., og derfor har vi også, som Stefan også sagde, haft rigtig god tilslutning til de her workshopsforløb, fordi det også har været en måde både at komme af med noget af den viden, man sidder med, men jo også at få nogle nye perspektiver, og det er jo med afsæt i det, at vi har sagt, så lad os prøve at facilitere sig noget, hvor det ikke handler om at lave en workshop, men egentlig bare om at netværke, om at videndele og erfaringsudveksle og få lidt nye perspektiver, netop fordi vi godt ved, at der er mange, der sidder alene med de her opgaver. Så det er et tilbud, man kan være med i, hvis man vil. Jamen, så har vi 2 minutter tidligere fri. Det er dejligt. Ja. Skal vi ikke sige tusind tak for gode spørgsmål? Tak, fordi I var med. Vi sender mail ud efterfølgende med slides og med link til den her optagelse, hvis man nu vil se den igen, eller sende det til en kollega. Og så vil vi bare ønske rigtig god dag. Tusind tak. Nu. Igen.